Har du nogensinde haft en drøm, men har bare aldrig kunnet fuldføre den? Nu har du chancen for at komme ud i naturen på en helt fantastisk overlevelsestur. Og det koster kun 10.000 kroner. Har du ikke også altid ønsket dig at stå under et dejligt tropisk vandfald, men har bare aldrig haft muligheden? Og har du ikke også altid ønsket dig at komme ud og se de smukke dyr i naturen, men så derefter er blevet nødt til at fantasere sig til det? Overlevelsestur, nu kun 10.000 kroner. Hold nu kæft! Vi er i gang med at spille noget! Gå nu ud af siden. Okay, ja. Tilbage. Kan man godt se mine hænder? Ja. Jeg kan lige... Men den er lige til panden og til hagen, så... Er du klar? Du kan ikke stå så langt væk fra mig, hvor så snart. Kaster det fra lige så. Kaster det fra. Baby girl, and we sitting outside face to face. Prøv at hvor lang tid den har optaget. Hey, tjek lige at den optager. Jamen, det gør den. Ja, du har nok ret. Ja, den optager. Den er så lang tid at uploade den her. Er du klar? Ja. Se færdig.